Det startede med, at det var min bedste veninde, der gik imod mig. Og så fik hun alle andre til at også være imod mig. Hun fik mig til at være alene i frikvartererne. Hun fik mig til at ikke nogen gad være sammen med mig. Ikke engang min gamle bedste veninde. Der er ikke rigtig nogen, der gad være sammen med mig. Og der er ikke nogen, der gad hjælpe mig. Ja, det kan jeg så ikke rigtig svare på, fordi at hun var min bedste veninde. Og lige pludselig så brød hun sig vist ikke om mig. Jamen dengang, der var det jo, som pige var det jo Go Supermodel, som der var det store hit. Og så var det foregået det hele over Go Supermodel, hvor man kunne skrive beskeder til hinanden. Og hun skrev rigtig grimme beskeder. Og så gik jeg selvforsvar og skrev grimme beskeder tilbage. Og så printede hun dem ud og gav dem til læreren. Så det lignede, at det var mig, der fik startet det hele. Læreren gav mig en masse skilt ud, snakkede med mig om, hvorfor jeg gjorde det. Og da jeg fortalte læreren, at det ikke var mig, der startede, det var hende, så sagde hun, at det kan alle sige. Jeg havde det forfærdeligt. Jeg havde ikke lyst til at gå i skole. Jeg var faktisk bange for at komme i skole, fordi jeg var bange for måske at få tæv. At hende, der mobbede mig. Hun havde før gik rundt og spyttede på mig. Så jeg var ked af det. Jeg var bange. Jeg følte svigt. Jeg mistede tilliden til mine nærmeste venner. Jeg tror måske, at det var fordi, de var bange for mig. De var bange for, at nogen skulle opdage det. For eksempel lærerne skulle opdage, at det var mig. Fordi på nettet, der kunne man skjule, hvem det var. Det har den følge, at jeg har svært ved at få tillid til mennesker. Jeg har brug for meget omsorg. Jeg stoler ikke på mig selv længere. Der er nogle natter, hvor jeg faktisk bare kan stå foran spejlet. Og så kan jeg stå og kigge på mig selv, og så kan jeg faktisk begynde at græde.